Hiv bolden ind til lårene og tag benene oven på bolden. Armene ned langs siden. Så presser du lænden i gulvet og løfter hoften op. Hele vejen op til en lang linje fra knæ til skulder. Træk vejret ind, når du er deroppe. Og puster ud og ruller ned en rygvivl ad gangen, mens du holder hoften op så lang tid som overhovedet muligt. Kommer til sidst tilbage og slapper af. Tag armene op til loftet for at gøre det lidt sværere, og så ruller du op igennem alle rygvivlerne. Armene ned langs siden. Løft op i det ene ben, stille og roligt kommer ned, og løft op i det andet ben. Forsigtigt ned. Tag armene op til loftet igen, træk vejret ind, puster ud og ruller ned en rygvivl ad gangen. Sørg for, at bolden er i ro, og at den ikke kører fra side til side. Når du er kommet hele vejen ned, så ruller du op en gang til, starter med hoften og kommer igennem alle rygvivlerne. Armene går ned langs siden igen, løft først op i det ene ben, og kommer ned. Træk vejret, løft op i det andet ben. Pust ud ned. Så skal vi lave en cirkel med benet, så du løfter benet op, går ud til siden og placerer benet ind på bolden, og det andet ben det samme, løfter op, ud til siden, placerer benet ind på bolden. Løft armene op til loftet igen, find balancen og rull ned en rygvivl ad gangen. Så får du slapper af i fødderne. Virkelig pres benene ned mod bolden igennem hele øvelsen. Rull op en sidste gang, stadigvæk med armene op, hvis du kan. Armene ned langs siden, løft op i det ene ben. Kommer ned. Løft op i det andet ben. Kommer ned. Og cirkler ud til siden og rundt med bolden. Og op, ud til siden og benet på bolden. Nu skal du lige ned og røre med foden, eller næsten ned og røre. Og det samme til den anden side. Holder hoften oppe, find balancen, tag armene op igen og ruller ned en rygvivl ad gangen. Du kan gøre det lidt sværere ved at tage hænderne på skuldrene.